Hej alle sammen, I kunne melde Wop tilbage igen. Vi har været i Vitti Blomst i går, mig og Natasha, og købe nogle af de Halloween-dekorationer, som skal bruges i år. Det fik jeg ikke lige filmet, men jeg tænker også, at det er sjovt, at I faktisk ser det, når tingene de bliver sat op. Der bliver sat lamper op. UV-rør her, UV-rør derovre, og en hund der. Og så er det altså også Natashas 25-års fødselsdag. Det bliver en spændende fest. Jeg skal nok filme fra festen også. I fredags brugte jeg hele dagen på at gøre ren og rydde op i stuen, så den er klar. Fordi alle rummene skal jo bruges faktisk. Sneaks, han brød herinde før. Han har stadig lidt ting her. Det kommer også til at være en af rummene, som man skal kunne bruge, fordi det bliver meningen, man skal kunne gå igennem. Så skal man kunne gå herud, hvor der også skal være mulighed for at være. Så har man altså også mulighed for at være ovenpå. Sidste rum, man kan feste i, det er det her. Så vi venter bare lige på, at Kide Sneaks, han står op, så vi kan komme på lossepladsen. Stop it. Get some help. Der bor et kældertrol hernede. Nej, lad mig være, okay? Der har vi den. Sneaks, han har fået nyt værelse. Yay! Med nyt gulv og det hele. Staring in your eyes, girl, all I see is starlight. You my top prize, yeah, yeah. But we more like, but we more like, yeah. Nu vil jeg lige lave en lille haul og lige vise mit køleskab frem. Her er det, jeg lige har handlet ind. Jeg skulle egentlig bare ned, for jeg skulle købe toastbrød, fordi jeg skal have toast til aftensmad. Yes, sir. Jeg har allerede fået McDonald's en gang i dag, så det er ikke godt. Jeg skal ikke... Ja, så det bliver toast til aften. Så lidt papir. Fytteost. Danonino her, fordi det er også bare en god snack. Den her pose, fordi det er også bare en god snack. Jeg snacker meget. Jeg snacker rudel. Hindbærs aftevand. Kunstig stearinlys, som jeg tænkte ville være geniale til Halloween. Nå, køleskabet ser sådan her ud. Mulighed for isterninger og det hele. Det hele. Det er lækkert. Sådan her ser interiøret ud. Det her, det er min roommate. Sneaks, han har den øverste. Og så har han sådan set også den her, men jeg kan se, at jeg har bredt mig lidt herop. Og så er det min hylde her, og her, og her, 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 og så her. Og hvis man vil vide endnu mere, har vi også en slik skuffe. Ja. Jeg står her ved Temashop afhentning. Jeg har både hentet en pakke for Natasha, jeg har hentet en pakke for Morten, og jeg har hentet en pakke for mig selv for anden gang. Der må virkelig være run på lige her op til Halloween. Så jeg tænker, skal vi ikke lige se, om vi kan få en rundtur ind på lageret og lige se, hvor travlt der egentlig er. Halloween click and collect. Oh. Så står vi på Temashops lager. Hold nu kæft, et lager der er i gang her. Jeg tror, der er over 100 medarbejdere i gang med at pakke pakker lige nu. Jeg har selv bestilt en pakke herude faktisk, og den skal vi lige have hentet nu. Så kan jeg også blive doktor. Dr. Q kalder de mig. Så er vi kommet ud fra Temashop. Wow, det er virkelig som iværksætter noget, man kan få en hel iværksætterboner over, hvor vildt det er derinde. Altså, hvor stort det er, og hvor meget koordinering. Og altså, det er jo sindssygt. De har jo aftenhold, de har morgenhold, de har weekendhold, de har fucking nathold. De pakker hele tiden. Og selvom vi alle tre har bestilt de her pakker i går, så har vi allerede fået at vide sådan en time eller to efter, at vi kan komme og hente dem. Benjamin og Kisu, han kommer altså ind til first grade om ikke så lang tid. Udover det, så sidder vi altså bare lige og gør vores adventskalender klar. Vi har været rimelig efterspurgte. Det er faktisk lidt sådan en mystery adventskalender. Og vi starter altså allerede tallet nu. Yes, sir. Hvad så IQ? Åh, hvor er du syg, IQ. Så møder man lige IQ Miller. Skal vi ud i dag? Ja, 100. Men nu har vi tid til at gå og hygge os. Min nu IQ. Nej, også din trøje, hvor der står Sunday på, den har vi også. Ja. Den siger også til mine forældre, jeg har mistet den. Jeg har mistet den nede ved første skyld. Mine forældre siger også, hvordan kunne du miste den? Ja. Tillykke. Der er inden et plads for min telefon. Du skal have en større telefon? Ja. Tjener du ikke Skies, eller hvad? Jo, ikke nok. Gratis first grade! Hvad vil du gerne have? Alt. Åh, oh, hvad så IQ? Vi har allerede stået over 20 hoodier i dag. Det har vi nemlig. Det har vi nemlig. Det er helt sygt, IQ. Hvad sagde du? Ikke noget. Tag lige, du har pjekket i dag for at komme. Altid. Man skal huske at blive i skolen. Man skal huske at blive i skolen. Og hvad man siger, spis din lektie og lav dine grøntsager. Lige præcis. Ja. I hørte det her. Jeps. Who's the bee? Det er blevet en ny dag i Papa IQ's ydmyge køkken. Nu er vi jo næsten altid på Mac Drizzle eller Wobberino, så i dag der tænkte jeg, nu er det altså på tide, at jeg laver noget mad. Gemmer vi til senere. Jeg har været ude at handle. Gnyg i kød. Kalkun bacon her. Fuck os det. Klip det ud, men klip det ind. Broccoli, ris, baguette, hvidløg, bananasauce. Og det er det. Lad mig vise jer, hvordan man gør. Gryde. Helt op. Oh shit. Pande. Lille smule olie.
Ups. To store hvidløg. Knust. Kød er en luksusvare, okay? Og derfor spiser jeg aldrig fast food. Never ever no McDonald's. Never ever no Whopperino. I ain't never did it. To poser ris. Så er risen færdig. Her har vi simpelthen det færdige resultat. Hvad siger så, mine damer og herrer? Som man ønsker. Velbekomme. Åh nej, jeg har ikke nogen venner. Eller kæreste eller noget. Jo, jeg har, men jeg har både venner og kærester. Hvad så? Hvad står du og glor på, man? Så tror jeg lige, vi vil sætte os til ikke at se Oscar og Elias. Så er vi klar til at se noget good old drama too. Nu vil vi lige vise jer, hvordan det ser ud, når man kommer kørende herudfra fra hovedvejen over for centret. Okay. I går, der lancerede vi adventskalenderne. Det har været en stor succes. Vi solgte for over 10.000 kroner kun i adventskalender i går fra klokken 7 om aftenen. Storcenteret i Kolding har kun solgt for 300 kroner i går. Og C2 også kun solgt for 300 kroner i går. Der kommer altså dage, hvor der bogstaveligt talt ikke er et menneske i vores butikker. Og så kan man godt se udgifterne for at drive en butik en dag, hvor der ikke er nogen mennesker. Det er lige pludselig minus. Til gengæld så har butikkerne mulighed for at rydde op på deres lager og kategorisere og prismærke og bruge tid på andre ting, som vi selvfølgelig håber, at de gør derude. Adventskalenderne de rykker, og det er fedt. Vi skal ind i butikken nu og give Steff nogle rigtig gode nyheder, fordi at han har overholdt nogle budgetter helt vildt godt og har virkelig bare arbejdet hårdt, så let's go. Der kom Corbin op her, og det ryger bare hurtigt. Hej Steff. Så var det. Velkommen til Urban Wildlife. Vi har fundet en meget sjælden art. En IQ, der arbejder. Ja, giv mig lige kluden, så vi kan lade som om, det er mig, der gør noget. Bang! Og snavser væk. Bang! And the dirt is gone! Det kan godt være lidt svært at se, hvad der lige har været her, men det her det er sådan en lysestage, som jeg tænker, de skal ned i måske, eller også så skal de her single nogen, så vil jeg stille de her store nogen her. Jeg tror virkelig, det bliver fedt med alle de her ting her. Vi brugte alligevel 1200 kroner på det, vi købte i år her i første omgang, og jeg tror sidste år, der brugte vi også ca. 1200 kroner. Check it out, man. Min lille DIY her. Kæft, de er nice, dem her. Det er altså rigtig, rigtig godt, det her. Jeg spiser sundt igen. Hej. Tak skal du have. Det må man ikke. Uden ost, uden bacon. Jeg falder ikke for deres mere salgs tricks. Det kan I godt glemme. Motherfuckers. Motherfucker. Og så har jeg også lige en liste. Beerpong, råstof, kander og UV-maling. Nu vil jeg gå ind og få styr på råstoffen, så skal jeg købe nogle snacks til bordene. Chorizo pølse, 12 kroner. Smager helt normalt. Jeg tror ikke, det er noget forkert. Jeg vil gerne bede om 2 cheeseburgers. Yep. Det var det hele. Tak skal du have. Døren, danger, hvor jeg har udnyttet hullerne i væggen her, så det er lidt danger. Så skal der selvfølgelig blod på. Vi er ved at være klar til fest. Gæsterne kommer snart. Jeg får nok ikke tid til at filme så meget mere til den her vlog. Jeg er glad for, at du så med. Glæder til den næste vlog. Vi ses. Peace!